Klondike's juleshow. Vi var nogen, der havde Club Klondike i København, og den drev vi som en gruppe igennem 20 år. Nu har vi en klub, der er lukket, men den vil ikke dø. Så hvert år, der har vi en Club Klondike aften på Samsø, hvor jeg bor nu. Men vi har også Club Klondike's juleshow, som turnerer sådan set hele vejen rundt i Danmark, og den kommer også til jeres spillested. Det fede ved den, det er, at vi beholder konceptet fra Club Klondike, nemlig, man ved ikke, hvem der kommer. Man ved ikke, hvem der spiller og synger. Det må man komme for at se, og det er nogle nye hver gang. Og jeg må ikke sige, hvem de er, men jeg kan sige noget om dem, der kommer. Og det kunne være, at det var spændende. Vi har en line-up i år, der byder på. Jeg læser lige herovre, fordi jeg kan sgu ikke huske det alt sammen, nemlig. Ja, jeg kommer og giver en sang. Så er det sagt. Men der kommer også en international Melodi Grand Prix vinder. Der kommer sgu også en kongelig skuespiller. Der kommer en super teater, musical og albumartist. Der kommer en guld- og platinvindende og syngende producer og sangskriver. Der kommer en englesyngende ny artist, kendt fra de største scener, synger af til sammen med Dodo and the Dodos. Og så kommer Danmarks bedste solstråle af en live entertainer, der overhovedet findes. Og det er ikke altid det samme line-up på hvert show, men hver person synger mellem 2 og 3 sange, og jeg siger til jer, det bliver en blandet og fantastisk julebuket. Så der er alle mulige gode grunde til at komme til Club Klondike's Christmas Show. Tak for nu. Klondike's juleshow. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Merry Christmas!